for dem. Hvad gør man med en fredag aften, hvor der ikke er så mange mennesker, Kajs? Ja, nu er der jo altså det at sige til det, at aftenen er jo relativt tidlig, og... Ja, den er en 10:30. Ja, 10:30, men så der, når klokken den er 12:30, så begynder kulturstøtten at komme. Nå, hvordan? Ja, så starter natdiskoteket. Det er kulturstøtte? Der kommer mange penge. Ja, det har jeg altid sagt. Det er vores form for kulturstøtte. Og det er det også, for det er der, hvor vi tjener de penge til, at vi kan have de mindre grupper, som vi på forhånd ved er underskudsgivende. Så er det godt. Hej. Hvorfor kommer I her i... hvorfor står I her i Nørregade? Fordi det er det bedste sted i byen. Og lad mig må skubbe til. Hvad mener du med, det er det bedste sted i byen? Det er den bedste musik, og... Ja, det ved jeg ikke. Hvad mener du med, at det er den bedste musik? Det er den musik, jeg bedst kan lide. Og derfor kommer jeg her. Har du været her før? Ja, mange gange. Hvad hedder din veninde? Hvem er du? Det er Katja. Hej Katja. Hvorfor kommer du her? Har du været her før? Ja, masser af gange. Aldrig må komme med. Hvad? Ja, masser af gange. Det kan du godt lide. Det er byen. Det er jeg svæver dit sted. Det her diskotek er specielt for alle andre, fordi de spiller det samme musik hver gang. De andre diskoteker er nødt til at spille døgnhits, og det her, de spiller de samme numre og har gjort de sidste 10 år. Derfor folk vil have de samme numre. Det er det, der er fede ved. De spiller kun god musik. I 77, der var vi meget, meget lykkelige og heldige, fordi vi fik årets PH.